du skal over på den anden side af den. Ikke på den samme side af den. Ja, det er det. Over på den anden side af stregen. Ja. Sådan der, så I kan se, hvad der er så sker heroppe. Wow, det er rigtigt. Hallo. Her er 4 moduler. I har alle sammen trænet på det, der hedder den røde rev. Det er det, der handler om krop, ro og koncentration. Næste gang, så tager jeg mig af mad og ernæring. Det er det, der handler om nogle børn, der er tykke, nogle børn, der spiser for lidt, nogle børn, der ikke er klar over, hvornår de skal i seng til tiden, og alle de ting, der gør, at man kan være helt hele tiden. Så er der den grønne. Det handler om konfliktløsning, mobning. Så kan du lige at se her. Det går ikke. Og til allersidst, så samler man det hele. Så skulle man gerne blive hjælpen i sit eget liv. Det her, det skal byde velkommen til Pia, der står her. Pia, vil du ikke være sød at komme herop? Og Pia kan noget helt særligt med et håndtryk. Jeg tester hende. Wow. Allerførst skal I se et program, der hedder Gabe, Ryste, Strække. Det er det, jeg træner på. Så nu står heltetrænerne. Det er dem, der står i noget sort, hvor der står noget hvidt på ryggen. De står og tester, og deres fingre strækker ordentligt ud. Om I går ordentligt ned i knæ med lige ryg. Om I kan huske det, jeg træner på. Er I klar? Og så sætter du overkroppen på, så du ryster i skuldre og arme. Du samler til i fødder og hænder. Sæt højre ben ud til den ene side og drej i overkroppen. Og læn dig ud over hoften. Højre arm går frem, og venstre arm går skråt tilbage, og fingrene strækker ud. Stræk igennem. Nu skal du gerne have hul igennem, og derfor have små stregpølsehænder. Ny energi ud fra græsset, træerne, bakkerne, og skyerne, og solen, og ud til det uendelige univers. Så gør du håndpulserne og albuerne, presser ned og hold en pause, når du er nede foran øjenbrynene. Og masser ansigtet og ørerne. Kør igennem håret og masser nakken. Masser brystkassen og ribbenene. Masser lårene, skinnebenet, fødderne og læggene og lårene. Nu lægger du bagsiden af hånden ind på dine 2 nyrer og masserer i cirkler. Så skulle du være helt vågen. 1, 2, 3. Sig dig op. Ned i knæ. Op på tær. Hold balancen. Værsgo. Vi skal stå bare. Ja, det skal være lidt hurtigt. Nej, vi skal stå meget lang tid. Nej. Værsgo. Nu er spørgsmålet, I kan stå i 4 retninger. Det tager lidt længere tid. Det vil sige, hvordan kan man være sikker på, at man kan bære sig selv. Er I klar? Heltetræner, er I klar? Ja. Værsgo. 4 retninger. Det
det er kun fingeren, der må være på tallerkenen. Godt. I skal gå op til den streg, jeg sidder nu. Værsgo. Så de andre stopper kun til Stenborg til række. Tillykke. Tak. Vi har fået en række. Du har bestået. Flot. Du har bestået. Flot. Du har bestået. Klar. Balance. Langsomt. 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 Det betyder noget ret i det. Langsomt. Er det noget, jeg har haft meget i skolen der? Ja. Vi øver svært, ikke? Ja.